Hej alle sammen. Jeg vil bare sådan sige tusind tak for 97 abonnenter. Det mener rigtig meget for mig. Tusind tak. Og det kan godt være, at jeg er ikke så god til det, men tak for de views og likes, kommentarer. Så jeg elsker jer bare sådan så meget. Men jeg vil virkelig gerne komme til 100 abonnenter. Men når jeg kommer til 1000, må jeg gerne vise mit ansigt. Og jeg postede nogle videoer for et par minutter siden, og de er allerede gået viral, bare på grund af, at jeg har brugt filter, tror jeg. Men ja, jeg vil bare sige tusind tak, og det kan godt være, at I kan se mig post særlig meget, fordi at jeg lavede et par videoer, men jeg kunne ikke poste dem. Så jeg blev nødt til at delete dem. Men jeg prøvede at have nogle nye nogle, og dem kunne jeg godt poste. Men jeg vil bare sige tusind tak. Og farvel alle Emmys. Farvel.